Godt, vi har med skabelsesmyten, og vi vil komme ind på kilde, parafrase, analyse og mytisk kontekst. Kilden den står i 1. Mosebog kapitel 2, vers 8-9. Det startede egentlig med at være en mundtlig overlevering, men den blev så nedskrevet på et tidspunkt mellem år 3 og 500 før vores tidsregning. Jeg vil lige give lidt referat af den. Det starter med, at Gud han kommer til paradiset, hvor Adam og Eva er, men de gemmer sig så, fordi de er nøgne og bevidste om det. Så Gud han spørger dem, hvem der har fortalt dem, at de er nøgne, og så fortæller Adam om Evas synd. Og Eva hun fortæller så, at det var slangen, der forledte hende, så Gud han vælger at straffe slangen, og siger til slangen, du skal være forbandet blandt alt kvæg og blandt alle vilde dyr. Og udover det, så sætter han også et fjendskab mellem slangen og mennesken. Og så vælger han også at straffe kvinden, Eva. Jeg vil gøre dit svangerskab plagsomt og pinefuldt. Du skal begære din mand, og han skal herske over dig. Men så fordi at Adam også har været en del af det, så vælger Gud også at straffe manden. Og han siger, skal agerjorden være forbandet for din skyld, når møje skal du skaffe dig foden alle dine dage. Så ja, det er egentlig det, den handler om, hvordan han så straffer de forskellige. Yes, og jeg vil lige tale lidt om analysen. Og temaet i teksten, det er synden, fordi at Eva og Adam trodser Guds ord ved at spise træet, og det ser vi så eksempler på med synden. For eksempel, slangen forledte mig til at spise, og kvinden du satte hos mig gav mig et træet, og så spiste jeg. Og myten kan blive brugt som en forklaringsmodel, på den måde, at man kan se, at Gud og mennesket er sammen. Det kan være en forklaringsmodel på ondskab og en slags bevidsthed om sig selv og sin omverden. Og det har vi så et eksempel på, som er at blive bange, fordi jeg er nøgen. Og det er så også en forklaring på, hvorfor der er synd i dag. Og dens relevans i dag kan man tidligere. Så tidligere brugte man myten mere bogstaveligt, end man gør i dag. I dag er det mere temaet af handlingen, myten, som man bruger. Og mange kristne tror jo ikke i dag nødvendigvis på Adam og Eva, men mere ideen om det. Teksten er den myte, vi i dag kender som historien om Adam og Eva, og hvordan de blev forvist fra paradisets have. På den mytiske tidslinje kan vi placere det som det første punkt, på syndefaldstiden, der er den første tid, er navngivet efter den her episode, der udspiller sig i 1. Mosebog, da man ser det som et syndefald, at Adam og Eva spiser af visdomstræ.